et kæmpe red flag, som vi hører igen og igen, det er mænd, som skifter mening. De skifter mening, som de skifter underbukser. Jeg er meget ked af at sige det. Men det er små, uselvsikre, impulsstyrede mænd, som kun går efter deres behov. Og så efterlader de personen over for den, frustreret og ked af det og såret. Men det er ikke det, man skal kigge på. Man skal kigge på, hvorfor er de så usikre, at de hele tiden skifter mening. Det gør de, fordi de i bund og grund kun kigger efter, hvad der ser godt ud for dem. Det vil sige, de går hen til en, der er smukkere, en, der er yngre, en, der er bedre, fordi det hele handler om dem, og hvad der ser godt ud for dem i samfundet.